Det er måske ved at overveje i København, som jo under normale omstændigheder er ret presset af trafik. Mængden af biltrafik i København er nu alligevel mindre end Socialdemokrater og SF hævder, og dermed falder grundlaget for en betalingsring fuldstændig. Sådan lyder det nu fra den liberale tænketank CEPOS. Ifølge Socialdemokrater og SF skal en betalingsring mindske trængslen på vejene i hovedstaden, og de to partier begrunder det først med, at trafikken i København er steget med 20% fra 1990 til 2008. Senere har SF's trafikordfører Pia Olsen Dyhr dog erkendt, at trafikken faktisk er faldet. Den er ikke steget. Hun mener dog, altså Pia Olsen Dyhr, også, at trafikken vil stige igen, og at det derfor er grund til at indføre en betalingsring. Ifølge den borgerliberale tænketank CEPOS eksisterer problemet ikke. Når man lægger en betalingsring i et område, så sker der det, at antallet af biler på ydersiden af betalingsringen, det stiger. Og hvis man skal tale om, at der reelt er et problem med trafikken i København, så vil det være på ydersiden af betalingsringen. Så en betalingsring placeret der, hvor SF og SF foreslår, det vil faktisk bidrage til problemet omkring bilismen i København. Noget af det, som Socialdemokraterne og SF de også lægger til grund for, at de gerne vil have en betalingsring, det er jo også sådan nogle emner som forurening, færre dødsfald på grund af forurening og færre bilkøer osv., men de kommer så også med færre trafik. Er det også noget, som I har efterprøvet? Jamen, der synes jeg, det er meget interessant at bide mærke i den analyse, som S og SF baserer deres forslag på. Det er en analyse lavet af COVI. Den finder faktisk, at når man opvejer alle de omkostninger, alle de gevinster, der er i samfundet ved at opføre en betalingsring, jamen, så vil det føre til et samfundsøkonomisk tab på 8 milliarder kroner. Det vil altså sige, når man tager højde for de gevinster, der er, det er gevinsten ved, at man får et indtægt, når man laver en betalingsring. Det er gevinster ved, at der er reduceret udslip af for eksempel altså forbedringer på klimaet, men også så højt for de omkostninger, der er ved at skulle drive og vedligeholde osv. en betalingsring, udbygge et kollektivt trafiksystem, jamen så sammenlagt, når vi opvejer de her effekter, så kommer vi til et samfundsøkonomisk tab. Og det er også vigtigt at have i mente, når man diskuterer den her betalingsring. Endelig så synes jeg også, det er meget vigtigt at fremhæve, at en betalingsring jo vil være et skat på arbejde. Vi har fremadrettet det problem, at vi har lav vækst, og vi har brug for flere hænder. Og der vil betalingsring faktisk gå ind og bevirke, at pendlerne vil skulle betale 11.000 kroner ekstra om året for at køre ind i København og for at komme ind på arbejde. Og det vil altså i sidste ende reducere deres arbejdsudbud. Så meget om betalingsringen nu, men det er formentlig ikke det sidste, vi hører til den.